til dig i dag. Det er ganske enkelt. Vi venter ikke på en redningsaktion fra himlen. Vi er løsningen her på jorden. Når man tager imod Jesus, så kommer der en mirakelkraft, og så kommer der noget nyt ind. Så kommer hans ånd, den levende Guds ånd, til at bo i ens indre. Gud, han er Gud, som er dynamisk. Han vil mere. Der er mere at få, der er mere at komme efter. Det er ikke værdigt, du kan blive. Der er mere at komme efter, der er mere, du har for os, end vi har oplevet i dag. Tal ikke til Gud om dit store bjerg, men tal til bjerget om din store Gud. Overskriften for i dag, den hedder sådan her: Hvor stor er Gud? Vil du gerne høre lidt om det? Amen. For Gud, han er så stor. Når du lukker op for tv eller ser nyheder, så er det som om, at det er ikke rigtig så nemt at få øje på Gud. Da vi hører meget om vold, der er meget ondskab i verden. Og det kunne næsten se ud som om, at djævlen, han er den største. Ondskaben har vundet over godheden. Vold har vundet over kærligheden. Og så kunne jeg godt tænke mig at spørge, hvad er egentlig formålet med vores liv? Hvad er formålet med dit og mit liv? Det står der nemlig om i Guds ord. Og det er at ære Gud. Der står, alt blev skabt af Gud, og alt blev skabt til Gud. Så vi kan bestemme mange ting over vores liv. Vi kan bestemme, hvad tøj vi vil have på i dag, om vi vil have farve på vores hår, rødt, grønt, gul eller blå. Vi kan bestemme, hvad bil vi vil køre i, hvad arbejde vi vil have. Vi kan bestemme mange ting, men der er én ting, vi ikke kan bestemme, det er formålet med vores liv. Fordi når Guds ord det siger, at vi er skabt af Gud, og vi er skabt til Gud, så har han skabt os med et formål. Og det er at ære ham. Og jeg vil gerne starte med at læse nogle få vers fra Esajas, hvor det står lidt om, hvor stor Gud han er. Og jeg kunne godt tænke mig at læse det hele, men det skal jeg ikke, for så bliver det alt for langt. Jeg har fået 10 minutter, så jeg skal bare videre her. Hvem i det Esajas 40 her, om det handler om Guds storhed, hvem andre end Herren kan holde havet i sin hule hånd, eller måle himmelvælvingen mellem sine udspændte fingre? Er der nogen, der er så stor, der kan det? Lidt længere henne i kapitlet læser vi sådan her: Ved I ikke, hvem Gud han er? Har I ikke forstået det? Har det ikke kunnet ses fra verdens skabelse? Herren troner højt over himmel og jord. I hans øjne er menneskene små som myrer. Han udspændte himmelvælvingen som en baldekin. Universet satte han som et telt. Han gør jorden stormænd og hersker til intet. De er som planter, der knap når at slå rod og vokser op, før han ånder på dem, så deres livsværk visner, og de fejres bort af vinden. Hvem vil I sammenligne mig med, spørger den hellige Gud. Hvem er min ligemand? Se op mod himlen. Hvem skabte stjernerne? Som en hærfører, der mønstrer sin hær, holder Herren styr på stjernernes tal. Han kender alle deres navne. Ikke en eneste mangler. Så stor er Herrens magt. Var det ikke fantastisk? Så stor er Herren. Og have så store nogle fingre, der kan bare gøre sådan her, og så måler man himmelvælvingens bredde, så er man stor. Og det vil jeg bare gerne have som udgangspunkt her i dag. Så skal det helst ikke være sådan, at man går ud fra en tekst for aldrig mere at vende tilbage. Så jeg håber, jeg kommer tilbage til det til sidst her. Og så vil jeg bare gå videre her. Gud, han skabte universet for at give ham ære. Han skabte mennesket for at give ham ære. Og når det står, jeg synes indimellem, det er lidt synd for jer, når I bor herinde i byen. For har I prøvet at gå ud sådan en mørk aften, når Gud han slukker lyset, og kigge op imod stjernehimlen, hvor mange stjerner der er. Jeg lover jer, I ser ikke engang halvdelen herinde. Men gå ud, kom ud på landet, op til Brogs for eksempel, og drik en kop kaffe med os en aften, og vent til det bliver mørkt, og så gå ud og kig. Der er så mange stjerner. Der er uendeligt tal af stjerner. Der står her, Gud har skabt dem alle sammen. Der står, han mønstrer dem. Ved I, hvad det betyder? Okay, hvis jeg skal mønstre en hest, så trækker jeg den frem,
Og så viser jeg den frem. Viser den frem. Gud, han viser dem frem hver aften. Der står endda, at han kan huske alle deres navne. Amen. Jeg har nok 20-25 heste, og jeg kan mønstre dem ind, eller Vilsbæk, Rubin, og en til hvem, så kommer jeg, hvad er nu den hedder? Men Gud, han husker alle millioner af stjernes navne, for han har skabt dem. Det synes jeg er stort. Amen. Og så kommer spørgsmålet her. Hvilket billede har du af Gud? Jesus, han spørger disciplene, hvem siger folk, at jeg er? Og der kommer mange bud på det her. Folk har mange meninger om, hvem Jesus han er. Jamen, folk siger, at du er en af profeterne. Ja, nogle andre de siger, at du er Johannes Døber, der står op fra de døde. Der er mange meninger om, hvem Jesus han var. Og det kan vi også spørge mennesker i dag. Hvem synes I? Og der er mange filosofiske forklaringer på, hvem mon Jesus han er. Eller nogen siger, hvad? Men Jesus han spørger, hvem siger I, at jeg er? Hvem siger du, at Jesus han er? Det er jo ligesom der, han vil frem, Jesus. Og Simon Peter, han svarer så godt, for han siger, du er Messias. Du er Guds søn. Amen. Så er det slået fast. Og Jesus han siger til ham, salig eller velsignet er du, Peter, for det er noget Gud, han er åbenbar for dig. Og så vil jeg gerne sige det på den her måde, at det billede, du har af Gud, det bestemmer lidt om, hvilket billede du har af dig selv også. For når Peters bekendelse, den er, du er Guds søn. Og hvis vi, som tror på Gud, ved, at vi tilhører Gud, så er det meget afgørende for vores billede af, hvem Gud han er. Og det er derfor, jeg startede med at læse det her op, hvor stor Gud han er. Fordi når vi læser i, jeg elsker at kalde den her en manual eller en instruktionsbog, fordi at det er faktisk det, den er. Hvis Gud han nu har skabt os, så ved han jo også, hvordan vi fungerer. Og jamen, jeg ved, hvis man køber en ny traktor i dag, så er der sådan en fed mobbedring med, hvordan man betjener den her nye maskine her. Og der er jo computere på den her traktor, der kan hjælpe os med både det vise og det gale. Så det vil sige, at vi kan både, hvis du trykker på knap 1 og knap 2 og knap 3, så kan du finde ud af, hvor stort et areal har kørt over her. På den her tid, du skal bare kode ind, det er en 4 meter såsæt, du har kørt med, så ved du det. Den fortæller, hvor stærkt du kører i timen, den fortæller, hvor meget hjulslip du har. Der er ingen grænse. Den kan endda indstilles ved at trykke på nogle andre knapper. Så kan den løfte ploven, når du kommer til forejeren. Og så vender den selv ploven om, imens du drejer rundt, så du skal bare kigge lige ud. Så sætter den selv ploven ned i jorden igen. Der er mange ting, den kan. Men hvis du ikke læser manualen, så er det ikke til at finde ud af. Hvis du ikke læser instruktionsbogen her, så går det... Ja, det går måske ikke helt galt, men du får i hvert fald ikke det fulde potentiale ud af det. Så lad os, som er kristne, lad os læse instruktionsbogen. Lad os gøre det hver dag, for den har noget godt at fortælle os, og måske noget nyt, som du kan opdage. Amen. Og hvad siger den så? Den siger, at du er søn eller datter af den allerhøjeste Gud. Amen. Du er søn eller datter af Gud i himlen, skaberen af universet her. Der står, du er arving, står i Efeserne 1. Du er arving, og det betyder, at du har fået en Guds kraft i dig. Der står faktisk, at det er den samme kraft, som opvakte Jesus fra de døde. Den bor i os. Kan det passe? Ja, det står der. Men når alle fortæller det, og det er ham, der har skabt os, han må vide det. Og hvis vi begynder at forstå noget af det her, så vil vi begynde at leve et liv, der tilsvarer det her. Og det betyder, at vi går fra det ordinære, det almindelige, til det ekstraordinære. Så kan vi leve et liv, som er ekstraordinært. Ekstra spændende, vil jeg hellere sige. Og der står også om, at vi skal ikke være hale, men vi skal være hoved. Amen, Gud han sætter os foran. Der står, at vi skal leve, og vi skal ikke dø. Der står, at vi skal have fred, ikke ulykke, lægedom, ikke sygdom, fri for smerte. Vi skal lykkes, ikke mislykkes. Vi skal velsigne, ikke forbande. Opfører vi os sådan? Har vi forstået det? Jamen Ole, vil I måske sige, hvad så med kriserne? Bob. For jeg er nemlig syg. Jeg er fattig. Jeg har ikke penge nok. Jeg har ikke noget arbejde. Hvad så med det? Du har lige læst om fremgang.
Du siger, at manualen den snakker om lægedom. Hvad med kriserne? Til det der vil jeg bare sige, velkommen i klubben. Vi har været der alle sammen, og nogle af os er der stadigvæk. Nogle af os slås med sygdom. Nogle af os slås med fattigdom. Vi har ikke noget arbejde. Der er ting, som vi ikke helt kan forstå. Men det sætter vel ikke manualen ud af kraft? Gud, han er vel lige stor, som han fortæller, han er. Amen. Johannes Døber, han var en mand, en meget speciel mand. Vi kan læse om ham i Bibelen. Han har faktisk viet sit liv til at leve for Gud. Han var en meget, meget, meget hellig mand. For han havde ikke engang noget arbejde. Der står om ham, han gik ud i ørkenen, hvor han levede. Han havde ikke nogen penge, han kunne købe mad for, så han spiste de vilde biers honning. Han havde kunne heller købe noget tøj, så han, jeg ved ikke, hvor han fik kamelen fra. Han slagte måske en kamel og tog det om sig. Han spiste kamelen. Han læste Guds ord. Det var hele formålet med hans liv. Hvad læser vi om Johannes Døber på et tidspunkt? Vi læser jo om, hvordan at han herliggjorde Jesus, og Jesus kom en dag ud til ham og blev døbt af ham. Men på et tidspunkt, der fik han en krise. Han fik så stor en krise, fordi han kom i fængsel. Og der siger han til sine disciple, gå ind til Jesus og spørg ham, hvem er du egentlig? Men det vidste han jo. Han havde jo læst om ham. Han havde oplevet ham. Han havde jo vist sit liv til ham. Det havde kostet ham alt. Og dog, så kom han i hans livskrise, da han var i fængsel her. Så meget, så han måtte sende mennesker hen for at spørge Jesus, er du den, du siger, du er? Eller skal du vente en anden? Jesus, han giver ikke et entydigt svar, men han siger bare, gå hen og fortæl Johannes alt, hvad jeg set og hørt. Lamme i går. Spedalske bliver renset. Blinde får deres syn. Døve hører. Så er Johannes tilfreds. Det er det, han har brug for at høre. Lazarus, han var en bror, der var to søstre her, de boede i Betania, en lille by uden for Jerusalem. Jesus står der, han besøgte dem ofte, når han kom forbi, så de var ven med Jesus, de elskede Jesus, de vidste, at Jesus han var Messias, Guds søn. Så sker der så bare det, at Lazarus han blev syg. Han slås ikke kun med sygdommen, men han dør faktisk. Og de sender bud efter Jesus, dengang han var syg. Men det ender med, at han dør. Og de er nødt til at begrave ham, for det er varmt dernede i Israel. Så de er nok bange for, at han gik i forrådnelse. Så han dør for dem. 4 dage efter, der kommer Jesus hen til dem. Og de to søstre, de er kede af det. Og de kommer til Jesus ligesom lidt bebrejdende og siger, havde du bare været her, Jesus? Underforstået, du kom for sent. Men hvad læser vi? Jesus han siger til dem, hvis du tror, skal du se Guds herlighed. Amen. Jesus kommer aldrig for sent. Gud havde ikke planlagt en helbredelse. Fik I den? Gud har ikke planlagt en helbredelse. Han har planlagt en vækkelse. Amen. For der står dengang, at Jesus han kom på banen, der vækkede han Lazarus op fra de døde. Hvilket mirakel. Og der står, at mange kom til tro på grund af Lazarus. Så Gud han formår at skrive nu lige på en skæv streg. Okay? Gud han formår, det står faktisk i Romerne 8, at Gud han kan få det bedste ud af alting. Også det, du slås med i dag. Om det er sygdom, eller du ikke har arbejde, eller du er fattig, eller hvad det måtte være. Gud han kan få det bedste ud af det. For alle ting samvirker til gode for dem, der elsker Gud. Amen. Og det sidste, jeg skal tage frem her for de 10 minutter, de har gået, det ved jeg, det er rigtig godt. Det er det bedste af det hele her. Det står i Kolossenserne, kapitel 2 og vers 15. Der står der noget om et triumftog, at Gud han fører os i som kristne. Og vi har lige fejret påske, hvor vi ved, at Jesus han døde, men han stod op igen. Amen. Påskemorgen, det er den bedste dag i hele året. Jesus stod op igen.
Og i Kolossenserne, der læser vi lidt om, hvad han lavede dernede i dødsriget. Der står sådan her, han afvæbnede magterne og myndighederne, altså djævelens magt og vælde, og stillede dem åbenlyst til skue, da han førte dem i sejrstog ved Kristus. Amen. Jesus, han afvæbnede fjenden. Og jeg ved ikke, om I er I bange for en stor fjende, der står bevæbnet op til tænderne, hvis I skulle stå over for dem og face dem face to face. Ja, det er vi. Vi er kun mennesker, selvom også vi skulle have en lille revolver, så ville jeg altså være bange for dem, der står med de der store nogen og peger på mig her. Men læs, hvad der står her. Han afvæbnede dem. Tænk sig at stå over for en fjende, der er afvæbnet. Han har ikke flere våben. Amen. Og det var det, Jesus han gjorde ved djævlen. Og derfor så vil jeg bare proklamere til sidst her, at når det ser ud som om djævlen har så meget magt, så husk på, hvor stor Gud han er. Amen. Djævlen går rundt som en brølende løve for at opsnappe, hvem han kan. Men stå ham imod, siger Bibelen, manualen her, så skal han fly fra jer. Hvad var det, der stod, han går rundt som en brølende løve? Altså, hvis I møder en løve, vil I så være bange? Jeg ville, hvis det var sådan, den stod lige foran mig, med de der store hugtænder. Men husk på, at den er afvæbnet. Og hvad stod der egentlig, når vi nu lærerlæser det her? Der står, han går rundt som en løve. Er han en løve? Nej. Amen. Hvad står der derimod i Johannes åbenbaring? Der står, sejret har løven af Judas-stamme. Det er Kristus. Der, han er løve. Han har sejret og djævlen. Og hvad kan vi så slutte med at sige? Djævlen, han puster sig bare op. Problemerne, kriserne, vanskelighederne, de har det med at puste sig op og blive se så store ud. Men Jesus, han er sejret. Djævlen, han er bagbundet. Jeg vil sige det på den her måde. Han er en lille gnom, der går der i toget. Vi triumferer sammen med Kristus. Vi oplever ikke alt i den her sejr, for vi har ting at slås med. Ja, men Gud, han er stor. Amen. Så stor er Gud. Amen.